en universitetspolitisk bevægelse. Jeg fik lige lejlighed til at snakke lidt med ministeren ude foran, men vi synes ikke lige, at vi fik sagt godt nok, hvad vi rent faktisk ville sige, så derfor kommer jeg til at sige det nu. Og vi er her til det her møde, fordi du, Sofie Carsten Nielsen, er her. Vi vil fortælle dig og resten af regeringen, hvad der er galt med jeres politik, og vi vil fortælle, at vi er en masse mennesker, der fortsætter kampen mod regeringens angreb på universitetet. Og vi har ikke tænkt os at give op. Vi vil ved med at kæmpe til vores krav opfyldt. Vi vil have fremdriftsreformen trukket tilbage. Vi vil have dimensioneringsplanerne trukket tilbage. Vi vil have demokrati på universiteterne. Vi vil have et universitet, der er til for viden og uddannelse, og ikke for erhvervslivet. At presse studerende så hurtigt som muligt igennem deres studier skaber hverken de dygtigste studerende eller de bedste forskningsmiljøer. Noget af det, der skaber gode studier og forskningsmiljøer, er når studerende og forskere danner frie forskningsfællesskaber. Selvorganiserede faglige aktiviteter, der ikke handler om eksamener, ICT-point og karakterer, men som handler om at engagere sig i det fag, man brænder for. Sådanne ting bliver smadret af tiltag som fremtidsreformen. At gå på universitetet kommer til at handle om at samle flest penge på kortest tid, og ikke om at tilegne sig viden og blive dannet inden for et demokratisk videnskabeligt praksis. Der kan være mange gode faglige grunde til at blive forsinket, men regeringen anerkender ikke de grunde, for regeringen anerkender ikke faglighed. Det eneste regeringen anerkender er evner og viden, der kan sælges på arbejdsmarkedet efter hurtigere uddannelse. Den samme vanvidspolitik er dimensioneringsplanerne et udtryk for. Mange har påvejet de vanvittige og misvisende beregninger, der ligger til grund for dimensioneringen, men det er ikke engang det vigtige her. Det vigtige er selve præmissen, nemlig at universitetet skal indrettes efter erhvervslivets krav og ønsker. Det er det, vi angriber. Regeringen forsøger at underlægge universitetet erhvervslivets og arbejdsmarkedets interesser. Regeringen forsøger med andre ord at ødelægge universitetet. Men det er fordi vi lov til. Vi er mange, der elsker vores universitet, og vi vil kæmpe for at bevare og forbedre det. Universiteterne skal være til for forskning, uddannelse, viden og sandhed, og ikke for profit. Universitetet skal være det sted, hvor demokratiske og videnskabelige fællesskaber får lov at udfolde sig frit ud fra egne faglige kriterier. Det betyder ikke, at universitetet skal være en boble, men engagementet i den omkringliggende samfund skal komme fra videnskaben selv. Det regeringen gør nu, er på udemokratisk vis at tvinge fremmede interesser igennem. Men det får I ikke lov til, Sofie Carsten Nielsen. I får ikke lov til at nedlægge og ødelægge universiteterne. Vi er mange, der i modsætning til jer elsker universitetet, og vi har tænkt os at forsvare det. Vi har tænkt os at kæmpe, vi har tænkt os at gøre modstand. Kampen er først lige begyndt, og I får ikke lov at stoppe os. For et frit og demokratisk universitet. Tak. Giv til et andet universitet. Godt. Tak for... Fremdrift, siger hun, er for det bedste, men vi vil have tid til at blive belæste. Frygt ikke kravet om erhvervsrelevans. Viden er vigtigere her til lands. Jeres regler ikke mere skal gælde. Vi vil have studentervælde.